Hej, jeg hedder Sidse Babett Knudsen, og jeg spiller storhertuginden i Ehrengard, forførelsens kunst. Og hej, jeg hedder Mikkel Boe Følsgaard, og jeg spiller Johan Ludvig Cassot i Ehrengard. Jeg blev glad. Jeg blev rigtig glad. Fordi det har vi jo prøvet en gang før. Ja. Fedt, fordi at man ligesom havde lært at spille sammen, synes jeg, på borgen. Så det havde jeg meget lyst til at fortsætte med. Og ja, jeg fik serveret en meget, meget lækker pakke, som bestod af Mikkel Boe Følsgaard, Bille August og dronning Margrethe. Så det var en no-brainer. Jamen, det er jo sådan noget, der opstår. Altså, og lidt i forlængelse, synes jeg. Nej, vi havde ikke så meget sammen på borgen, måske sådan face-to-face, men alligevel fandt man jo frem til noget, synes jeg. Og det er jo også et rum, man tog med videre, synes jeg, til det her. Jeg kan huske på borgen et tidspunkt, hvor du sagde, nej, nu er vi over det med den der generthed. Kan du huske det? Vi var begge to sådan lidt generet over for hinanden i starten. Ja. Og så tror jeg stadigvæk, at jeg var sådan lidt koket og lød som om, altså jeg var stadig generet og sagde, nej, nu er vi over det. Så, så vi er ikke generet mere, nej. Og det er virkelig dejligt. Der er jo en portion humor, men det er jo også en mand, der tager sig selv meget seriøst og sådan noget. Og det kan man jo tale om enormt lang tid prøve at finde tonen sammen, men vi ved begge to, at det sker på sættet, ikke? Nemlig, at det kan hurtigt blive meget lystspilagtigt, og det kan også blive måske for kedeligt, så det var det der med sådan, hvad er det for en genre i virkeligheden, hvad er det for en genre, den her film er? Det tror jeg var forvirret over, da jeg havde både læst manus og novellen, ikke? Ja, og den finder man jo i rummet med kostymerne på, mens man siger ordene. Det var vildt. Altså det var en det var ikke så meget jeg har sådan haft med hende at gøre. Altså jeg har været sammen med hende til en kostymprøve, som absolut var en anden slags kostymprøve end dem man normalt er vant til. Der var både rød løber og kaffe og kage og alt muligt. Da man ligesom var forbi det, var det sindssygt interessant at høre hende tale om kostymerne og farverne og mærke, hvor passioneret hun var, hvor meget viden hun har, hvilke farver, der passer ind i det her univers osv. Noget af det første, jeg fik, det var tegninger af de her kjoler, som dronningen havde tegnet. Jeg har 7 skræddersyede kjoler. Og de er jo sådan, for det første var hun super taljeret, super flatterende, og meget voluminøse kjoler, store puffede ærmer. Og det synes jeg bare, jeg synes jeg allerede, der var noget karakter i, at det var sådan lidt let, sådan lidt bubbly, sådan lidt fluffy, i mangel af danske ord. Så det var enormt inspirerende. Der var også en farveskala netop, sådan. Jeg har altid fået at vide, at man ikke må have grønt på, fordi det er naturens farve. Så jeg har aldrig nogensinde haft grønt på, men her var der altså ret mange grønne farver. Og så blev de jo syet i de lækreste stoffer, og det er ligesom et eventyr, ikke? Mm. Og de kommer ind fra andre lande, og det, der blev trygt og sådan noget. Det er sådan en meget eventyragtig proces. Du skal gå ind og se Ehrengard, forførelsens kunst. Den kan nu streames på Netflix.